Jeg hedder Mike Schuster. Jeg er 17 år. Jeg bor i Stillinge. Jeg bor sammen med mine tre plejebrødre og mine to plejeforældre. Vi har to hunde som kæledyr. Så har vi to store kaniner, fire kaninunger, og så har vi høns, så har vi får, så har vi to kalkuner og fire gæs. Til hverdag, der går jeg på Glad Fagskole, da de er startet. Min fritid, der spiller jeg lidt fodbold. Jeg kan godt lide fodbold, fordi man får motion, det er sjovt, og det er hyggeligt. Jeg spiller fodbold derhjemme på græsplænen. Jeg ved ikke, hvad fodboldtricksene hedder, men det er noget, hvor man sparker til bolden, og så krydser man benene samtidig med. Jeg kunne godt tænke mig at gå til fodbold, fordi jeg får motion af det. Og fordi det er sjovt, og fordi man får venner. Jeg valgte at gå på tv-linjen, fordi jeg kan lege med kamera, sætte lys og lave lyd og redigere.